siger noget nu. Åbn nu for helvede. Shut up! Shut up! I'm on television. Du ved godt, du kommer på YouTube. Fedt. Lige på solvarmen. Jeg følger tæt på din hund. Jeg laver Mentos, you know. Holy Mentos. Fuck. Okay, put 2 i for en sikkerheds skyld. Er du dum, man kan ikke nå væk din barn. Jeg siger jo det med. Nej, hvor er det? Det skal man lige. Det kunne have kommet ned i min mund. Jeg må fandme brække det, så. Ja. Lad os være heldig nok med den film, mand. Jeg tror ikke, jeg kan nå væk. Jo, skynd dig. Så kast den i og så løb hen til basketball. Skal jeg gøre det? Nej, Rasmus, vi gemmer os bag hækken, men du skal stadig filme det. Offre dig. jeg ved ikke, få den helt på. Pis. Hvordan vil du... Nej. Hvorfor gjorde du det ikke? Jeg kan ikke nå at få lov på. Jeg sagde, du skulle putte 2 i Mentos. Jeg tror, du kan knap. Nej, ikke mere. Hvad skete det? Den ligger nede på den. Den ligger nede. Ja. Ja, og så springer den 3, 2. Og så Så skal jeg gå og sprang. Fire incoming. Jeg gør det ikke mere så roligt. Hvorfor? Jeg er tørstig. Ja. Ja, Den er sgu ud af bombeangreb. Jeg drikker fra vulkanen her, film. Hvad? det er dårlig kvalitetssukker, da de springer bare. Du har det rigtigt. Så går vi tæt på. Alexander Rasmus. Nej, Alexander Kasper. Alexander Peter. Og har vi et eller andet. Hola! Ja. It's a back thing. Bambu. Jumbo-snegl. Aladdin, motherfucker! Jeg er tørstig. British! Jeg er tørstig. Nej, jeg er ikke tørstig. Okay. Look at my cola. It is amazing. Hvornår skal jeg stoppe med film? Nej, Nu. tag en slurk. Den springer! Hej. Okay, Kristoffer. Må jeg gerne få en Mentos? Kristoffer. Kommer til. Ramte lige på kameraet. Ja. Hvorfor posen? Jeg tror bogstaveligt til, at man så den der Mentos. Må jeg gerne få en? Ja. Nej, den har været i hans hænder. Så får du en. Hvorfor er det? Du kan godt få den væk. Kom her. Vi gør det igen. Vi gør det igen. Kom lige herovre, jeg vil se filmen. Hun er over med bæren, mand. Hvad? Hun er over med bæren. Ja, luk. Jeg har 3 i nu. Bare stop med filmen. Nå.